Over himlen en fugl den fløj. Vingebask, kun en smule støj. Den skulle nemlig hjem til sine unger med de lange røde fugle undertunger. Op i himlen den blå. Det var den, jeg så på. Jeg drømte lidt videre, mens jeg hørte fugle, der kvidrede. Kiggede på skov og hvad jeg så der, naturen. Det er, hvad jeg ligger i her.